Hvad er dit fulde navn? Jeg hedder Katja Hans. Hvor gammel er du? Jeg er 20 år. Er du status? Er du single eller optaget? Jeg er optaget Hvornår flyttede du hjemmefra? for 1,5 måneder siden. Okay. Synes du, det var for tidligt? Både og, altså, jeg vil sige, hvis jeg ikke har fået det tilbud, som jeg har fået, så havde jeg nok ikke flyttet hjemmefra. Så har jeg måske ventet et halvt år, men jeg følte mig rimelig klar, fordi jeg flyttede ud sammen med en partner. Men jeg har nok ikke gjort det, hvis jeg havde været alene. Synes du, der startede du egen økonomi, da du flyttede hjemmefra? Det har jeg gjort sådan, også lang tid før det. Så jeg har været vant til at have mine egne penge og ikke være afhængig af andre. Så det var rimelig nemt. Synes du generelt, at teenager starter eget liv på side? Nogen gør. Jeg vil sige, at nogen springer ud i noget, de slet ikke kan håndtere. Men jeg vil også sige, at det er meget individuelt. Man kan ikke rigtig sætte nogen alder, fordi altså, for eksempel, jeg føler mig meget moden til at flytte hjemmefra og stå på egen ben, over at der er nogle andre, som er de der 20 år, der ikke er klar til det. Men det er mere, når man er de der 18, 17, 16 år, der synes jeg måske, der skal man passe meget på i hvert fald, hvad man vælger. Har det været en fremgang for dig at flytte hjemmefra og blive selvstændig på den måde? Ja, altså fedt at stå på egen ben, og man står for det hele selv, og især når det fungerer. Men jeg har ikke haft noget nedgang. Jeg har som sagt også kun været flyttet ud fra i 1,5 måned, men det kan være, at det kommer noget nedtur. Men indtil videre har det været rigtig god optur. Hvem føler du er opbygget dagligdagens norm? Altså hvem sætter standarderne for, hvad du skal kunne, og hvordan det hele skal se ud? Altså, meget mig selv, men også, jeg har også en del fra mine forældre, fordi jeg synes altid, det har været godt derhjemme, så jeg vil gerne efterligne, hvad det har været derhjemme. Hvornår synes du, at man er gammel nok til at udveje konsekvenser af sine handlinger? Altså, hvornår kan man selv se, at det vil være smart at tage et arbejde? Det er meget, meget individuelt. Altså, jeg vil sige, at jeg kunne det der allerede som 16 år. Altså, men der er også nogen, der er meget dårligere til at tage ansvar, og hvor de skal blive meget ældre for at blive modne. Så det er meget individuelt. Jeg vil sige, at jeg var klar til det. Hvornår tror du generelt, at man selv kan sin dagligdag? Det er også meget individuelt. Men altså, når man begynder i starten af teenageren, der kan man styre det, men medmindre man er sådan en teenager, der er lidt rebelsk, så skal man måske have nogle rimelig strenge retningslinjer. Men altså, jeg synes, hvis man viser folk, at man selv kan styre det, så synes jeg også, at man skal have lov til det. Hvad tænker du, at konsekvensen af ikke at være klar til det, hvis man fremstår til det? Så der er måske rigtig meget økonomisk. Altså, hvis man ikke har penge til det, så er det rigtig skidt at flytte ud. Man skal virkelig tænke over, at når man flytter ud, så fravælger man også en masse ting. Altså, jeg kan ikke gå og have de vildeste kulturer hver eneste weekend, fordi så har jeg ikke råd til at få mad på bordet. Altså, fordi jeg går på et fuldtidsstudie, plus jeg arbejder herinde. Så det er rigtig meget med økonomi at sige. Man skal virkelig tænke over det, fordi hvis man bare tror, man kan blive livet sus og dus og med masser af penge, det kan man altså ikke, når det er med flyttet ud. Medmindre man har nogle forældre, der har rigtig mange penge. Ja, mange tak, fordi du vidste det. Hi, what's your full name? Kevin Hardwick, Yeah. How old are you? 31. Yeah. What's your status? Are you single or in a relationship? Where did you move from home? I left my home when I was 18. 18? Yeah. Yeah. Did you think it was too soon? For me personally, yes. Yeah. Yeah. Did you start your own economy when you moved from home? Yes. Yeah. Yeah. Did you think generally that teenagers start their own lives too soon? I think some do. Yeah. I think others are capable of doing it. I think it depends on the person how mentally strong they are. Yeah. Do you think it's a progress to become independent of your parents? And, Yes. yeah. When do you think you can calculate the consequences of your actions? I think people can calculate them 15, 16 when they know Yeah. whether they take notice of them and take responsibility for them. I think they know what they're doing, but Yeah. How old do you think you are to control your everyday? I think 2021 Yeah. before you
I think, as an average, before people know exactly what they're doing and take responsibility for what they do. Yeah. Well, thank you for participating.